skal vi så lave i dag? I dag, så bliver det nok bare sådan en hyggedag, tror jeg, fordi lige nu, så er der i hvert fald ikke værd til andet end at gå og hygge herinde i værkstedet, fordi at det er små regn udenfor, og jeg skulle faktisk sådan set egentlig på genbrugspladsen og tømme min trailer, men det gider jeg ikke i dag. Og så har jeg også plads til mere på den trailer der, fordi nu ligger det der kaninbur ude på traileren, og så kunne det måske godt være, at jeg lige skulle prøve at se, om jeg kunne samle noget mere træ sammen, som skal samme vej som det, der ligger på traileren. Det kunne jeg sådan set lige så godt. Men så er der også altid nogle andre ting, man kan pille med, og lige nu tager jeg ikke sådan helt blevet enig med mig selv om, hvad jeg lige skal pille med, fordi at på en måde, så burde jeg faktisk egentlig give mig til at kigge lidt på den der tank der, ja, som er lidt rusten på overfladen, som egentlig skulle pusses lidt af, og så have en gang maling måske, for den kommer til at se lidt smart ud, ja. Men noget andet, som egentlig er måske er lidt mere vigtigt, at så give mig til at kigge på, det er det, som jeg starter på snart meget lang tid siden, som står i kassen heroppe bagved. Jamen, de der redekasser der, ja. Det kunne godt være, at det måske var smart, at jeg snart kommer lidt videre med dem. Men nu er det jo så også, at jeg mangler at lave nogle stumper, for at få dem lavet helt færdigt, for jeg skal have lavet en hulens masse af sådan små, tynde lister. Ja. Og det betyder så, at jeg skal have gang i borundsav, og en høvl, og mit multibord her og noget. Men det er altså rarest at få travler og noget udenfor, mens man skal stå og rode med det, og nu vil jeg ikke lige stille den der travler udenfor lige nu. Mest fordi det regner udenfor, men så også fordi, at nu er jeg lige ved at gøre klar til noget andet nu. Ja, fordi at jeg får besøg i værkstedet nu her, lige over middag i dag, ja. Og nu har jeg så prøvet på at få det bare til at se sådan nogenlunde pænt ud i den her ende af værkstedet. Men det kunne godt være, at jeg måske bare lige skulle starte med og se, om jeg kunne få de der redekasser der til at se lidt pænere ud. Nu er det sådan set egentlig pæne nok på en måde, men jeg tror nok, det var noget med, at de aldrig nogensinde var blevet pudset sådan lidt på kanterne og sådan noget, inden de skal males. Ja. Og jeg kunne jo sådan set også godt begynde at male dem, men nu ville det så bare være træls at male en hel masse. Nu vidste jeg lige pudset benene med mig, selvom på et eller andet tidspunkt her i eftermiddag, at jeg ville til at lave de der lister der, fordi så kommer der støv rundt over det hele i luften her i værkstedet. Ja. Så blev jeg færdig med at puste mine redekasser. Det var rigtig dejligt. Og nu er det faktisk egentlig ved at være længe siden, jeg blev færdig med at puste de der redekasser der. Ja. Og nu har jeg haft en rigtig lang kaffepause. En rigtig hyggelig kaffepause, ja. Med småkager, som der var en flink mand, som kom med. Fordi at lige for et kvarter siden forlod det der skilt, som jeg har gået og rodet med et stykke tid i værkstedet.
Det blev hentet i dag, ja. Og det betyder så også, at nu her i aften, eller hvornår det bliver, så skal jeg så have redigeret den der film, som har gået krøllet sammen over det der skrammel der, som I så kommer til at se på et eller andet tidspunkt. Hvornår det bliver, det ved jeg ikke lige helt, men til serien, når den kommer, ja. Det kan være, det allerede bliver i morgen, det ved jeg ikke. Men nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, hvad jeg nu skal lave resten af dagen, fordi nu er klokken 10 minutter over 3. Ja. Pusses lidt på kenderen. Jo, ja, nu synes jeg lige, at det var en god idé lige at få lavet de der lister til de der redekasser. Så er der måske nogen, der tænker, hvad den skal du bruge så mange lister til? Men der er nok nogen, der bliver overrasket lidt over, hvor mange meter lister, der går til for at lave sådan små lister på sådan redekasser. I hvert fald den måde, som at jeg gør det på, ja. Fordi der skal dem bruges mande. Ja. Yeah.
klokken godt nok kun lidt over 5, men nu gider jeg ikke mere i dag. Så I må hygge indtil næste gang. Bonusklip, ja. Nu hvis der er nogen af jer, som tænker over, hvor mange meter lister kan der lige gå for at lave sådan en redekasse der. Buk. Det kommer også an på, hvordan man gør det. Nu hvis jeg laver den mega billige version, så går der 1 meter liste, ja, til sådan en redekasse. Ja. Og nu hvis jeg laver den billige version, så går der 1 meter og 60 cm. Ja. Men nu hvis jeg laver den ultimative fede version, så går der 2 meter og 20 cm til at lave sådan en redekasse. Og nu har vi lige 7 af dem. Ja. Så derfor tager det lang tid at lave sådan noget skidt der. Men nu er der måske nogen, der vil sige, men du er næsten nødt til at være færdig, fordi nu har du lavet listerne og alt det hele. Ja. Ja. Men nu skal alle de her tynde lister jo males, ikke? 2-3 gange. Selve redekasserne der skal også males 2-3 gange. Og så skal jeg lige have lavet noget tag, jo. Som også skal males. Ja. Og nu er filmen slut.